Der er sådan en gadelampe lige ude foran mit soveværelsesvindue, der bare står og blinker. Den er blinket i 2 uger. Og der er ingen af os, der kan sove om natten. Jamen, så ringer jeg så op til kommunen, så siger jeg, hvad sker? Er der ikke nogen, der har tænkt sig at skifte den skide pære eller noget? Altså, hvad fanden betaler jeg skat for? De kan ikke finde ud af den skide, altså. Altså, man kunne da lige sende en mand ud og lige spørge, hvad der er nogen her, der synes, den her pære skal skifte. Kom, slap nu af. Jeg forstår ikke, hvad der vi venter på. Jamen, det er sgu for meget, altså, med sådan en gadelampe, ikke? Altså, der er helt mørkt, og det er helt stort blinket. Han går nu kæft. Tag en stige, krøn op og skru den pære ud, hvor svært kan det være? Ja, det siger jeg også. Altså, hvor svært kan det være? Jeg fatter det ikke. Altså, man ikke kan se. Hvorfor kan man ikke sende en mand ud, som bare ligesom kan se? Der er noget, der skal laves. Altså, en lille pære kan man have i lommen, ikke? Og lige så skru. Ikke Carl. Carl, lad os nu vente på en skide backer. Carl. Vi skulle vente. Tyde! Det er kæft. Hey, kan vi ikke gå ud og vente på de andre nu? De kommer om 5 minutter.